det er forskellen på du og jeg. Hold kæft, han kan stærkt. Ja, ham kan du nå. Skal vi vide? Ja, han stikker af fra dem. Ja, men så skal han have lov at stikke af. Er vi lige på arbejde, eller hvad? Nej, jeg tror 89 også er. Ah. Jeg kan han lige få lov at vide, at vi er i eftersættelse. Du sidder passager, du skal lave radiomeldinger. Sige for at se, at vi er en eftersættelse på en kross, der kører omkring, lige omkring Midtby. Og lidt skal han da ikke have lov at slippe. Ej, for helvede, pas nu på med at køre der eller over den der sidder. Enig, jeg skal passe på, det er det dine kejler. Ej, det jeg synes, du passe på, det er den der popcorn ting. Jeg troede, det er, han skulle dreje. Og han skulle lukke inden. Ja, der er du fanget, Mester! Hæp! Kan du så komme her? Det er politiet! Hvorfor stikker du af? Jeg har ingenting på dig. Gå væk. Okay. Gå ned derfra. Okay. Gå ned. Og så fucking skrid. Alle de, han lige har troet mig med kniv. Er du visuel?